Her ses GRM 220 MF Professional, den digitale vinkelmåler til kap- og gæringsvinkler. Med GRM 220 MF Professional beregner du i en håndevending enkle gæringsvinkler, f.eks. til fodlister. Til det formål måler du hjørnevinklen ved at lægge klap- og basisbenet på underlaget. Med et enkelt tastetryk beregner GRM 220 MF Professional den vandrette gæringsvinkel, som nu overføres til kap- og gæringssaven. Takket være den præcist målte hjørnevinkel og den automatiske omregning til vandret gæringsvinkel, passer listerne perfekt i hjørnet. For at tilpasse to emner med dobbelt gæringsvinkel præcis til hinanden, kræves to målinger. Først måles hældningsvinklen. Med et enkelt tryk på Compound MTR-tasten gemmer GRM 220 MF Professional den målte hældningsvinkel. Dernæst lægger du klap- og basisbenet på underlaget op mod væggene for at måle hjørnevinklen. Med endnu et tryk på tasten gemmer du den aktuelle hjørnevinkel. Tryk endnu en gang på Compound MTR-tasten for først at få den vandrette gæringsvinkel. Denne overfører du nu til gæringssaven. Overfør derefter den automatisk beregnede lodrette gæringsvinkel. Takket være de præcise beregninger foretaget af GRM 220 passer emnerne perfekt sammen. For at du også på svært tilgængelige steder kan måle præcist, følger der også en benforlænger med til GRM 220 MF Professional. Præcise gæringsvinkler med et enkelt tastetryk er muligt, takket være GRM 220 MF Professional.